Jeg ved ikke, hvorfor Vi kører. Giv den bare noget mere, du. Noget mere end det? Ja. Ja, det er sgu mere sådan noget. Lige præcis. Så bander jeg på video. Nej! Lige lidt mere kaffe. Så er Fyld mig bare videre. mere kaffe, den skal. Fyld mig bare videre. Der høv til. Ej, du fyld mig bare videre. Manden sagde. Sådan. Så prøveslag. Sådan, så er vi klar. Du kommer ikke ind under den. Den skal bare derover. Du skal ikke ramme bolden, skal ramme sandet. Fyld mig bare videre. Pas på! Baner! Jeg fløj hen over dig. Det så fandme godt ud. Du skal sgu huske at råbe for, når du er ved at ramme nogen. Der er nu gået 1 minut. Yeah! Se, der slog du igen! Det var det, vi sagde jo. Det er godt, vi har det på video, for jeg har ikke kunnet tælle slag. Var det en 10'er?